Frederikens Slagter. Ja, goddag, Ole her. Nu skal du høre din skidesprætter. Jeg skal bruge nogle veje, jeg skulle gerne høre hen til starten af næste uge. Ja? Jeg skulle bede om 5 pund hakke, kald og flæsk. Så du ned, din skat? Hvad siger du? Ja, ja, var det godt. Og så skal jeg have noget med dister. Ja. Har du noget med dister og sådan noget? Ja, jeg har godt. Hvor meget skal du bruge? Ja, det ved jeg ikke, din svumpukkel, men måske omkring 2 kilo. Hvor meget er det? Det er 2 kilo med dister. Nå, okay. Jamen, så tror jeg, jeg skal have det. Ja. Du skriver ned bag, sheriff. Har I noget stinkesalat? Ja. Jeg skal have 400 gram af den. Hvad siger du, lortører, til nogle varme deller? Ja. Det glæder mig. Hvor mange fra deller? Jeg er altid positiv, når man siger ja, ikke? Ja. Jeg er altid, når man siger nej. Jeg kan ikke lide, når man siger nej. Jeg kan kun lide, når man siger ja. Jeg kan godt lide at tale med dig, du er sød. Nej, ved du hvad? Jeg skal have noget leverpostej. Store bakker. Ja. Sådan rigtig lortebakker. Så kan jeg sagt dig? Ja, vi blev vist afbrudt. Jamen, hvad hvis du ikke kan tale om, så skal du ikke snakke til os her. Tale ordentligt? Ja. Jeg ringer og bestiller nogle varer. Ja, så må du tale ordentligt. Det gør jeg da også. Ja, det tror jeg da på, du gør. Hvad siger du, skide Frans? Ja. Jeg taler ordentligt. Jamen, det synes jeg, du skal tage og gøre. Jamen, hvorfor anklager jeg mig for ikke at tale ordentligt? Fordi du siger, at man snakker ikke om lortebakker og sådan noget, når man bestiller varer. Det kender jeg altså ikke noget til. Nej. Jeg ved ikke, om jeg har noget peberrod salat. Ja. Din flummer Claus. Så nu begynder du igen. For hvad? Hvorfor kalder du mig en flummer Claus? Gjorde jeg det? Ved du hvad, det må du undskylde. Ved du hvad, jeg synes, du skal tage og komme herind, så pakker vi den, når du kommer. Jeg skulle ikke have sagt flummer, Claus, det er jeg meget ked af. Jeg skulle have sagt feltmadras i stedet for. Ja, det kan godt ske. Er du det der? Nej. Hvorfor skulle jeg så have sagt det? Det ved jeg ikke. Nej, jeg kan ikke fatte din fæskubber, men prøv lige at høre, hvad koster 100 gram? 9,5. Kunne vi så ikke bare lave en 300-400 gram af det, din skidespræller? Jo, det er den, det kommer du bare efter. Nå, hvad siger du, boldsprøjt? Fik du det hele med? Ja, det tror jeg. Men synes du, jeg var fræk? Ja, det gjorde jeg. Hvorfor? Jo. Jeg har altid været pæn i min mund. Ja. Jeg er et elegant menneske. Ja. Vi laver det alt til dig, tirsdag. Og hvad navn må jeg skrive? Ole Møgdal hedder jeg. Det var det dig, jeg talte med før? Nej. Jamen, hvor er hun gået hen? Ja, hun har vel ikke sagt med dig mere. Ah, jeg må da sige undskyld til hende. Nej. Den lille pumpegid. Ja. Jeg må da tale med hende. Nej. Er hun en slumpukkel, som man siger? Det kommer ikke dig ved. Jeg kan godt lide, du virker en dag anden til stram. Hvornår kommer du tirsdag efter det her? Nej, det er færdigt. Du kan bare sige, når det er færdigt. Jeg er altid klar til dig, lille skat. Farvel. The Freak Show on the